Hej alle sammen. Den her video kommer til at handle om ting, som ingen mennesker siger. Jeg elsker bare, når jeg får spilleranmodninger på Facebook. Jeg elsker bare duften af dine prutter. Selvfølgelig må du få koden til min telefon. Moderne tegnefilm er bare så meget bedre end de gamle tegnefilm. Min internetforbindelse er bare alt for hurtig. Det er sidst på måneden, så jeg har bare alt for mange penge. Jeg fatter ikke, hvorfor Twilight ikke har fået en Oscar. Når du nu alligevel låner mit toilet, er du så ikke sød og pisse ud over hele gulvet? Min telefon har kun 1% strøm tilbage. Jeg tror bare, jeg venter til den går ud. Jeg har lige fået en ny computer. Jeg synes, det ville være super fedt, hvis du gad at røre ved min skærm. Jeg elsker virkelig bare følelsen af at smadre min tær ind i en dørkarm. Jeg håber, at I kunne relatere til den her video. Og hvis I vil se flere af den her slags videoer, så synes jeg, I skal give videoen et thumbs up. Vi ses i næste video.